Ja, det er Christian. Det er Finn fra Ford i EO. Goddag. Goddag. Du har solgt os en Ford Escort. Ja. 87'er. Ja. Den vil jeg godt have, du kører tilbage igen. Hvorfor det? Den er fuldstændig røgen. Er den røgen? Den er røgen. Jamen, den er jo købt, som den er set. Ja, det kan du sagtens komme og sige. Den var fuldstændig røgen. Du sagde, det var en fin og udmærket Den er sgu da synet. Nysynet. Den er røgen. Jamen, det kan der ikke noget til. Ved du hvad, det vil simpelthen bare ikke finde mig. I motoren er færdig, og bagdøren, de er halvrøgen. Hvad fanden er det for noget? Altså, hvad er det for noget at sælge sådan en gammel bil? Altså, vi havde jo solgt den videre og fået den tilbage, og vi var nødt til at tage den ind igen, fordi det var så røgen. Vi kunne slet ikke være bekendt at sælge den videre. Jamen, hvad fanden? Det har vi altså holdt skadesløse her. Du må købe den tilbage. Jamen, det kan jeg da ikke. Jo, det er ved Gud, du kan. Altså, hvis vi sælger en vare, som ikke lever op til den standard, som vi har lovet, så er vi nødt til at tage den tilbage. Jeg har ikke lovet en skid. Jo, du har. Så du stod herude og sagde, at det var en okay bil. Nej. Det gjorde den da. Hvad ind i helvede bildte du dig ind, mand? Jeg sagde, at jeg spurgte... Jamen, jeg sagde ikke en skid om bilen. Jeg sagde, som sælgeren, han kom tilbage, så sagde han, den så pæn ud. Og han sagde, at vi vil give sådan for den. Og så sagde du, at ja, den var meget pæn, og den var meget regulær. Nej, det... Jamen, hvad sagde den? Du hørte det da i hvert fald ikke, fordi der var der kun jeg sælger der dengang. Jamen, jeg har lige snakket med min sælger. Han siger, at du sagde, at den bil var... Så må jeg snakke med sælgeren, fordi det der... Jamen, lad nu være med at krybe udenom. Det her, det drejer sig om, at du har sagt, at den bil var regulær. Nej, og det er den ikke. Det har jeg fanden tort mig aldrig sagt, og det kan min kone bekræfte. Altså, jeg fik en tur i den, I havde, og så fik han en tur i den, jeg havde, og så kommer han tilbage, og så siger han, den ser pæn ud, og den kører godt, og fint. Og så siger vi, jamen, så troede vi egentlig godt, vi kunne handle. Du sagde, at den bil var regulær. Det sagde du også lige før, at du sagde, at den var okay, den bil. Ikke? Og når den er okay, så bliver... Sig mig en gang, er det ikke et seriøst firma, jeg har handlet med? Er du ikke seriøs? Jo, det mener jeg bestemt, ja. Jeg har ikke solgt mere end det, jeg har... Jeg kan stå ved det, jeg har sagt. At den bil er fra 87, og der var nysynet, og så kan den ikke være pillerøden. Og så sagde du, at den er synet i år. Du sagde, at den var okay. Ved du hvad, det gider jeg bare ikke finde mig i. Så kan du... Så hvad? Jamen, det vil jeg bare ikke finde mig i. Og blive behandlet sådan. Og det er jo at blive beskyldt for alverdens ting. Hvad tror du, vi vil have sådan en bunke skrot, og så give så meget for det? Ja, det er da ikke mit problem, at de har givet så meget for den. Jeg har sgu da ikke sat prisen. Jeg satte ikke prisen. Den satte din sælger. Din sælger sagde, at det ville han give for den. Og så sagde jeg, fint, det kan vi acceptere. Du skal ikke komme og bilde mig ind, du ikke har brudt prisen lidt op. Det har jeg fanden. Nu holder du godt nok lige, min fine ven. Det skal du eddermame ikke skylde mig for det der. Jeg spurgte, og det kan min kone bevidne til enhver en tid. Jeg spurgte, hvad han ville give for den, og så sagde han midt i 50'eren. Og så sagde jeg, hvad mener du med midt i 50'eren? Så regnede han, og så siger han, vi laver en byttepris på 120, og jeg sagde ikke en skid. Og nu skal du ikke begynde for at blive for smart, du. Det skal du bare ikke. Det kan jeg godt lige hilse dig at sige. Jamen, jeg gider du skal eddermame ikke begynde at beskylde mig for nogle ting. Så kan du bare lade køre den vej, som du vil køre. Om du kører retssag, eller hvad helvede du vil. Jeg gider bare ikke finde mig i, at du kalder mig alverdens ting. Og at du beskylder mig for nogle ting, som jeg aldrig nogensinde har sagt. Det kan jeg godt lige hilse dig at sige. Jamen, jeg går ud fra, når jeg går til en Ford-forhandler, så får jeg en fair behandling. Når jeg går til et mærkevarefirma, så går jeg ud fra, at jeg får en fair behandling. Jeg prøvede ikke at sige, jeg viste bilen, og han kiggede bilen, og han kørte en tur i en. Og så kom han tilbage og sagde en byttepris på 120. Og så skal du ikke beskylde mig for en skid. Det kan jeg godt hilse dig at sige. Du kan jo ikke forlange, at vi skal gå og tjekke bagdøren, når vi kører sådan en bil, vel? Jamen for ind i helvede, tjek bagdøren. Ja, det er dem der røgen, og motoren er sgu heller ikke for god i den. Jamen, sig mig en gang, er I ikke Ford-værksted? Er det ikke Ford, vi har handlet med? Ja. Har I ikke muligheden for at køre det ind på værkstedet og så tjekke den? Det er sgu da normalt kutyme, at man gør det. Og det for øvrigt, så var din sælger over på værkstedet med den dag. Ah, det kan du ikke bilde mig ind. Han kom kraftigt ud og fløjt mig derovre fra. Det stod jeg der selv og så udenfor. Nu skal du ikke komme for godt i gang. Det så jeg selv, han gjorde. Han var ude, og han var væk i lang tid. Og så snakker min kone om, nå, men så har han nok fået lov på værkstedet, for han kom derovre fra. Hvornår kan du hente dit lort? Ja, jeg henter satan gal med ikke noget lort. Det kan jeg godt hilse dig at sige.
Vi vil have mindst lige så meget, og prøv at tænke på, hvad vi har haft af det, og prøv at tænke på, hvordan vores navn er blevet forringet ved, at vi har haft den bil ude. Jamen, det bliver da ikke mindre forringet ved, at du opfører dig sådan. Det kan jeg da godt hilse dig at sige. For så bliver der lige ringe til Jyllandsposten. Jeg skriver til Jyllandsposten i morgen. Nej, det må du ikke. Jamen, det vil jeg. Nej, lad være med det. Der er ingen grund til, at det skal ud. Det bliver jo, men det, jeg ringer til Jyllandsposten i morgen, hvis det der, det... Nej, det skal blive mellem os to. Lad det blive mellem os to, den her sag. Ja, det er Christian. Goddag, Christian. Det er Lars Hedegaard, Radio ABC. Hold kæft. Det slog mig nu her bagefter. Til min kone, jeg ikke tog nu her. Nu ved jeg, hvem der har lavet det. Det er kendt den orm. Det er fuldstændig rigtigt. Det er kendt den orm, der har ringet til mig. Satan. Jeg kan godt sige, det er jo lige ved at... Jeg var godt lige ved at små.